have løg derude i stuerne. Så skal vi faktisk til det igen. Jeg ved godt, at jeg havde lovet, at der ville komme noget, men nu kommer det. Del 5, del 6, Paradise Hotel 2013. Patrick Nielsen, han bliver jo sluppet ind i huset, og pigerne bliver helt våde i trussen. Nadja, som har vundet dysten om at være den mest populære pige af hende og Manda, vandt jo, som sagt, som jeg lige sagde, og hendes præmie, det var at dele værelse med Patrick. Og de skulle så, eller Patrick, han skulle vælge, hvilken af værelserne de skulle bo på. Og Nadja, hun får sådan overtalt ham til, at de skal vælge Malene og Niklas' værelse. Så der flytter Patrick og Nadja og Niklas og Amanda, de må rykke ned på Zulu. Ah, lidt nederen, men ja, sådan er det. Lille Sofie er over stolle hele tiden. Han har fået et godt øje til pigen med silikonebrysterne, nemlig Nadja. Og det ender der også med, at Camilla og Sofie får lyttet sig frem til, hvad Stolles skjulte dagsorden i virkeligheden går ud på. Han har sagt hele tiden til Camilla og Sofie, at han vil ikke stå sammen med nogen, som han har følelser for, fordi bla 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 bla. Men det er vist lidt fisk i en hundlygt. Og ja, de bliver i hvert fald uvenner, og hvad der videre skal ske, det ved man egentlig ikke helt med de to. Han har i hvert fald ret svært ved at komme ud af den her knib, han har sat sig selv i. Ved en fest hygger en del af dem sig nøgne ude i poolen, og Malene og Kasper bliver enige om, at de skal knalle. Bim bam, 10 sekunder, færdig. Ja, sådan er det, når lysten er størst, så tager man måske, hvad der lige er ved hånden. Men Malene, hun får i hvert fald lidt kvaler over det, der er sket bagefter, og vil holde det hemmeligt for alle andre. Men Kasper, han har jo allerede pralet over for fyrene, som nogle fyre, de har jo med. Og hurtigt så ved næsten alle det gode tænet. Kaspers partner, Camilla, derimod, hun synes måske ikke, det var så fedt. Hun vælger i hvert fald at give Camilla den kolde skulder ved morgenmaden den næste dag. De får så, altså Camilla og Malene, de får så senere på dagen talt ud om, hvad der er sket. Og Camilla, hun er jo ikke forelsket i Kasper, men nu når de er partner, så føler hun alligevel, at hun har lidt. Han er min! Men ja. De får jeg i hvert fald lagt det bag sig, eller gør de. Det må vi jo vente med at se. Gamle Martin, han har også været heldig, eller hvad man siger. Han har i hvert fald fået listret shorten op i Anna om natten, og fået lettet trykket på den måde. Hun var vågen, altså bare roligt, bare roligt. Og Kasper og Martin, de giver den som kongerne ved drengenes morgenbord næste dag. Ja, drenge bliver drenge på hotellet. Amanda og Niklas, de går i bad sammen om aftenen, og kysser der også lidt, og han får lov til at holde på hendes dutter, men mere bliver det heller ikke til. Amanda, hun fortæller nemlig, at Niklas er slet ikke hendes type. Det virker som alle de artige piger er ved at blive rimelig godt slimet forneden. Ja, de er i hvert fald varmet op til bristepunktet efterhånden, og hvem mon bliver de næste, der falder for fyrenes charme inde på hotellet? Ja, du kan jo lukke op for din klemmerkasse og følge med, ellers så kan du være heldig, at jeg kommer med en video og lidt billeder i stedet her. Men indtil da, ha' det lækkert. Husk at dele og synes godt om, og hvad man ellers kan.